velkommen til Kammer på Kobe-tallet. Hvad er Winston Kent? Ja, det er Winston Kammer. Helt klart. Og de kom på egen tur. Var det ikke Jimmeren, hvor det andre ved? Hvad er det, hvis... Nimmst du schon Video auf? Ja. Oder nimmst du es ab? Geil. Guck da, Alter. Habe ich gesagt. Uns zufrieden? Nein.